Skammel, Ej, altså, han bor... stop. Du skal jo lige huske at præsentere dig selv. Hvem er du egentlig? Jeg hedder Theis, og jeg er gift med den der regnbuesok der. Kan du ikke lide mig eller sådan noget? Jo. Synes du måske ikke, at regnbuer er flotte? Jo, du fik det bare til at lyde Så Skammel, negativt. han bor sig nør i Thy. Skammel, Hvor er det henne? Ja, Thy, det ved jeg faktisk ikke. Måske er det der er oppe i Nordjylland, men det er i hvert fald stavet på en anden måde, end byen er stavet i dag. Nå. Okay, fortsæt. Skammel, han bor sig nør i Thy. Han er både rig og kod. Så venne han... Hvad betyder det at være kod? Kod? Jamen det betyder, at man er sådan helt op at køre. Hvad kører han på? Han kører ikke på en skid. Men det ved du. Det kan man vel heller ikke. Når man er sådan rigtig, når man er rigtig glad og sådan og gør en masse ting med krop, så er man kod. Nå! Så venne har han sig sønner 5. De 2 fores ilde ad. Har han også nogle døtre? Ja, det står der ikke noget om. Der står i hvert fald bare, at han har 5 sønner. Det er godt nok også mange, var. Ja, for fint. Det har taget 9 måneder per søn. Pyha, jeg er glad for mine 2. Nå, Ebbe han tjener i kongens gård, både for guld og ære. Hjemme sidder Peder hans broder, han lokker hans hjertens skære. Hvem er hjertet? Jamen, det er sandt. Hvem er hans hjertens kære? Jamen, hans hjerte, det ved jeg faktisk ikke. Det står der ikke. Men det er nok en, han elsker meget højt. Fordi det er jo det betyder, når man er en hjertens kære. Nå. Okay. Hilde sidder i stulten Adelus og syr herr Ebbe klæder. Ebbe han tjener i kongens gård. Tror du det, kæresten? Tror du det er den der hjertens kære? Adelus? Nej, det ved jeg nu ikke. Jeg ved ikke, hvad det betyder, Adelus. Det er da et navn, er det ikke? Det kan godt være, det er fandme et grimt navn. Men det er måske bare sådan, at man har heddet på det tidspunkt. Så, Gran, der kender jeg Ebbe, og Ebbe kender Gran sig. Han spotter ingen stald jomfru, halvt mindre spotter han mig. Det er faktisk også meget pænt, den der. Det kan jeg godt lide. Det var en ret pæn strofe, synes jeg. Jamen, det er det da. Hør i stolten Adelus, vil I være min fæste mø? Det vil jeg for sandheden sige. Ebbe, min broder, er død. Ej, for helvede. Hvordan kan han være død? Er han ikke hovedpersonen? Hvordan kan han være død allerede? Han er i hvert fald død. Det er ikke så godt. Men... Nej. Så skal vi sørge. Kom med det hovedet nedad, så sørger vi. Jo, fordi her i det der står der, Adelus vil I være min festemø, så du har nok ret. Adelus, det er nok navnet på den der... Jeg tænkte nok. Drukket de det festens øl, end den samme nat. Brylluppet ind før månedens dag, de rødte i sobræt. Hvad for nu? Hvem er røden? Ja, det forstår jeg ikke. Hvad mener du? Ja, det ved jeg faktisk heller ikke. De rødte det i sobræt. Det er en mærkelig sætning. Nu må jeg hellere slå op på Google. Ja. Det bliver vi nødt til at gøre. Måske en ordbog. Ja. Det var Ebbe Skammelsen. Han vågnede om midnat. Talte han for sin næste svend af sin drøm så bræt. Han har haft mareridt. Det tror jeg var ret i. Ja. Men altså, det er jo bare en drøm. Der står jo ikke noget om, at det er... Jamen, fortæl om den der drøm jo. Nå, okay. Mig tygtes, at min stenstue stod i al lysen lue. Der brændte ind af Peder, min broder, og så min skønne jomfru. Nej, det er hans familie, den er galt med. Ja, det er rigtigt. Det er Peder. Hans bror der. Men vil Pederen ikke have Adelus? Jo, men så kan Ebbe, så kan han jo få den der pige der, som Peder skulle have haft. Er det ikke Ebbe, der har hende? Nå for helvede.
Men det er jo fuldstændig det der hotel der, hvor det er, at alle de unge, de går og flirter med hinanden. Det er Paradise Hotel, det kender jeg godt. helt- Det det kender jeg er godt, for ja. gammel tid. Ja, det er festligt. Det var Ebbe Skammelsen. Han bandt sig sværd ved side. Så bandt han sig orlov hjem til sin fader at ride. Så tager han hjem. Ja, det ville jeg også gøre. Ja, tænk nu, hvis... Jeg skulle også hjem til min far. Ja, Låne tænk nogle nu, hvis penge i det... hvert fald. Nå ja, fordi at hytten er jo brændt. Jeg var nødt til at lige at få lidt gode råd for sådan en, som er gammel og klog. Men altså, det var jo bare en drøm, ikke? Det var Ebbe Skammelsen. Han kom så vel i lag. Han kom til sin faders gård den første bryllupsdag. Bryllupsdag. Og så kom han så alligevel. Det forstår jeg ikke. Bryllupsdag. Ja, det er jo den dag, hvor man bliver gift. Jamen, Ud kom Ebbes søstre 2 med guldkar på viden hånd. Velkommen Ebbe, vor broder, hjem til vort eget land. Men det var da en fin velkomst. Det er dejligt. Så kommer han sgu hjem. Hjem til mig og Aarhus. Hør i det mindste mine 2 søstre 2 hvad jeg spørger eder ad. Viden af dette møglefolk her er samlet i dag. Ja, hvorfor er der så mange folk? Ja, jeg tror det er fordi der er udsat eller sådan noget. Ja, det må være det. Der er i hvert fald lidt eller andet der sker her, ikke? Der er noget som der ligesom får samlet folk. Svarede hans yngste søster ud af så meget nød. Det er Peder, din broder, holder bryllup med din fæste mø. Hørte du det? Hvis hun vil hellere vil have min bror, så gider jeg kraftedeme heller ikke af hende. Det fatter jeg ikke en skid af. Jamen, han sagde jo, at han var død jo. Ja. Peder sagde jo, at Ebbe var død, og hun skulle giftes med en eller anden, ikke? Det synes jeg nu ikke helt. Så er det bedre måske at være single. Ja. Og jeg synes også, det er overvurderet. Det der med at blive gift. Altså, vi er jo gift. Ja. Pyt med det. Sin ene søster gav han guldbrase på bryst, den anden guldring på hånd. Dem havde jeg agtet min festemø, førte dem af fremmede land. Ja, altså, Adelus skal jo ikke have gaver, når hun er så strid, vel? Så kan man lige så godt give dem til søstrene. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Hun er en dum ho. Den ene søster bad ham være hjemme, den anden bad ham heden ride. Tøver du her i denne nat, det bliver os alle til kvide. Den ene vej, den anden vej, det er da ikke nemt. Nå, ved du hvad? Vi bliver nødt til at lade det spændende hænge, fordi vi skal ikke læse mere op, for det, så er der jo ikke mere til jer andre, vel? Men nu har I fået en idé om, hvordan at vi kan gøre det her. Og I må jo selvfølgelig gøre præcis som I vil, når der I læser op af det fantastiske, den fantastiske folkevise af Ebbe Skammelsen. Og hvad for nogle strofer I vælger. Det er op til jer. Fuldstændig. Hurra, hvor er det bare spændende. Hej hej. Kom, så går vi. Okay.